Denne video præsenteres af Checkin.dk. Andreas, prøv lige at kigge rundt. Prøv lige at tage de her trøjer. Prøv lige at tage navnet rundt på trøjerne her. Det er altså fedt. Jeg bliver nærmest helt rørt, da jeg står hernede i omklædningsrummet. Der er ikke kommet den eneste spiller endnu, men alle deres trøjer hænger bare. Klar her. Hule, han har været tidlig på færd. Han har fået hængt alle drengenes trøjer op her. De her drenge her, de har altså spillet deres i Superliga. Det er helt vildt. Det er helt vildt, jo. Kæft, hvor er det flot. De skal fejres i dag. De skal simpelthen have al den ros, de overhovedet kan tilkomme. Kæft, har de gjort det godt. Når jeg kommer ind i omklædningsrummet, jeg sidder bare lige med mine egne tanker og min taktik. Og dit jakkesæt. Og mit jakkesæt. Ej, det er til i aften. Jakkesættet kommer først på i aften. Og så kommer Lars lige om lidt, så skal vi have fuldstændig styr på, hvordan vi gør. Jeg har snuset mig frem til, hvordan vi videre stiller op, og det er fedt spændende. So my heart beats out. We fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, baby, long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. Det her, det er kraftedme sygt, det her gutter. Den slår alle rekorder, den her. Nu skal vi kraftedme levere varen. Nu skal alle kraftedme helt op, hvor vi er. Vi skal op og ringe, og nu skal vi begynde at råbe. Er vi der? Kom nu! Kom nu! Kom nu! Færdig med det! Vi er der! Kom nu! When I met you in the summer.